Velkommen til min kemiaflevering omkring fyrværkeri, som er det, vi har arbejdet med i de sidste par uger her i forbindelse med kemi. Først så vil jeg lige starte med kort at fortælle noget om, hvordan en raket er opbygget, da det ligesom er meget relevant for vores emne fyrværkeri. Da raketter, det er ligesom den form for fyrværkeri, vi kender fra vores hverdag. En raket, den er opbygget således, som det vises her på billedet, og nu håber jeg virkelig, at der kan læses, hvad der står, men ellers går jeg det også lige igennem. Hernede der har vi en styrepind eller en styrestok, og det er simpelthen den her pind, som der sidder nede i jorden, som selve raketten ligesom sidder fast på. Den her pind, det er jo, som er navnet også antyder, styrepind. Den stok, der styrer raketten, og det er rakettens balancestok, som sørger for, at raketten stiger lige til værs direkte op i luften. Det vi ser her, det er en beskyttelseskappe. En beskyttelseskappe, det er så det sted, hvor lunten i en raket, den antændes. Og det er, som navnet igen også antyder, også en kappe, kan man godt kalde det. Noget, der ligesom er sat om lunten for at beskytte den. Heroppe, der har vi så en stupin. Og stupinen, det er simpelthen også bare lunten. Det er et andet ord for lunte. Og det er jo her, hvor der sættes ild til raketten. Ilden, den løber så op her gennem dysen, som er her, hvor der dannes tryk, når sprængstoffet i raketten det affyres. Og det er ligesom her, at det tryk, der gør, at raketten flyver til værs, det dannes. Yes, så løber ilden op igennem her til sjælen, som er det luftrum i raketten, som lunten den løber op igennem. Det er ligesom bare en sjæl, selve hele det her luftrum. Så løber ilden så op til drivsatsen, og når der så kommer ild i drivsatsen, så er det her, at raketten virkelig stiger til værs. Og så kommer det så op til mellemsatsen, som så forsinker sprængningen af raketten, fordi det er sådan, at raketten den skal alligevel flyve et vis antal meter op, før at den må springe, for ellers så går det ud over dem, der skal tænde den her raket. Så mellemsatsen forsinker ligesom sprængningen af raketten. Så løber den her op til sprængsatsen, hvor at det er ligesom her, at stjernerne begynder at blive skubbet ud, og rakettens fyrværkeri bliver sat i gang, sådan selve det visuelle, vi kan se. Og heroppe er stjernerne, som er det fyrværkeri, som vi kan se, altså rakettens farver og lys og funker. På klassen, der har vi lavet et forsøg, hvor at vi skulle fortælle, hvordan forskellige grundstoffer de reagerede med ild. Og det vi egentlig bare kan se her, det er, hvordan de forskellige grundstoffer, som vi afprøvede på ild, de reagerede, da de kom i kontakt med ild. Her kan vi se calcium, kobber, natrium, kalium og lithium. Men ja, hvad er det så, der gør, at raketterne de har de her funker, og at der kommer flotte farver, når det er, at vi tænder sådan en raket? Jamen, der kommer farver på grund af de her to processer, som vi ser her på billedet, der hedder absorption og emission. Absorption, det er, når en elektron den får tilført energi i form af en foton, og så at den her foton den hopper ud i en anden skal. Nej, ikke fotonen. Vi prøver lige igen. En elektron får tilført energi i form af en foton og hopper ud i den anden skal. Så det er altså en elektron, der hopper ud i en anden skal, hvilket vi også kan se her på billedet. Her er elektronen her, og her er den hoppet ud i en anden skal. Og når vores grundstoffer de får tilført energi, og den her energi det er selvfølgelig i form af den ild, der antændes, så sker der en absorption og en emission. Yes. Og ved en absorption kan en elektron også godt hoppe flere skaller. Det kommer selvfølgelig an på, hvor meget energi den får tilført. Emission, det sker jo også, når vores proton her, når vores grundstoffer her, de får tilført energi. Og emission, det handler egentlig bare sådan lidt omvendt ved, at elektronen den afgiver energi i form af en foton. Det gør den her efter absorptionen,
og så udsender den hermed farve eller lys, som vi kan se her. Så her, der hopper elektronen ud i ydre skal. Nu afgiver den energi. Det rører ud her i form af bølger, lys. Og en lille fact, det er, at grunden til, at lyset det udsendes forskelligt, og der bliver forskellige farver osv., det er fordi, at farven afhænger af lysets bølgelængde. Yes. Men hvad gør egentlig så helt præcis, at raketterne de har de her forskellige funker sådan mere konkret? Jamen, det prøvede vi at undersøge i klassen ved at tage en Bunsenbrænder, og så tog vi og dryssede vores jernpulver havde vi, og så havde vi noget magnesium. Og herved så ville vi så påvise rakettens forskellige funker. Så vi tog vores pulver, jern og magnesium, og dryssede ud over noget ild, som var blevet tændt via den her Bunsenbrænder. Og da vi dryssede det her magnesiumpulver ud over ilden, så resulterede det i hvide gnister. Og da vi udførte præcis det samme forsøg bare med jernpulver, så blev ilden grøn, og så med gule gnister. Så overstående stoffer, altså overnævnte stoffer, de er med til at tilføje raketterne deres funker. Og grunden til, at vi kan se de her farver, det er fordi, der sker en redoxreaktion, eller redoxreaktion. Når at den her reaktion den sker, så bliver der frigivet energi, og derved kan vi se funkerne. Og her er lige eksemplet med jernpulver, som der bliver først oxideret, herefter bliver det så reduceret, og så sker der en redoxreaktion. Der har vi jern plus O2, og får her en fin reaktant, eller vi har vores reaktanter herovre, hedder det, og så har vi vores produkt her. Og det samme her, så sker der en oxidation og en reoxidation. Og så til sidst, så bliver der udsendt, eller så bliver der frigivet energi. Yes. Så har vi også haft noget omkring afbrænding af krudt i den her kemiske reaktion, som vi kan se i den her flotte ligning. Og hvilke produkter af ionforbindelser? Jamen der har vi K2CO og K2S og CO3, undskyld. Og de her, det er ionforbindelserne, da vi kan se, at de begge er sammensat af metaller og ikke-metaller, hvilket betyder, at de er ionforbindelser. Og hvilke ioner består de her ionforbindelser af? Jamen det er overstående ioner her. Den her ionforbindelse består af ionerne K+, CO2- og 3 af dem. Den her ionforbindelse består endvidere af K+, og S2-. Men er svovl så blevet oxideret eller reduceret under reaktionen? Og på reaktantsiden, så står svovlet alene, som vi kan se. Og når det er, at kalium, som vi har her, vores K, og svovl går sammen, så bliver kalium til K+, og svovl bliver til S2-. Og derfor så kan man så vide, at svovl har optaget 2 elektroner og gået fra at være 0 til -2. Så svovl er altså blevet reduceret. Her har vi svovl som 0, her har vi svovl som værende -2. Altså er der sket en reduktion. Her til sidst, der vil jeg lige prøve at forklare, hvordan man kan påvise karbonat og sulfid ved hjælp af fældningsreaktioner. Og her så skal jeg bruge det her skema, som der viser tungt opløselige og let opløselige stoffer. Og det er det, der ses her på billedet. Fordi at jeg skulle finde 2 positive ioner, som der sammen med svovl danner et tungt opløseligt salt. Og der kiggede jeg så i mit skema, og jeg valgte så at arbejde med sølv, altså Ag+, og så valgte jeg magnesium, Mg, for det kan vi se her, det er GT, tungt opløseligt. Herefter så finder jeg en opløsning, hvor sulfid indgår, og jeg finder også videre en opløsning, hvor Mg+ og Ag+ indgår. Og herefter så blander jeg de her 2 opløsninger. Magnesium og sulfid, de skulle gerne danne bundfald, da de begge 2 tilsammen er tungt opløselige, og vi ved fra vores viden omkring fældningsreaktioner, at der dannes bundfald, hvis begge stoffer er tungt opløselige. Og ja, så i det jeg blander dem sammen, så kan jeg se, at der dannes bundfald. Hvis jeg så kigger på min negative ion, karbonat, så skal jeg igen finde 2 positive ioner, som der sammen med karbonat danner et tungt opløseligt stof.
et tungt opløseligt salt, Og der bruger jeg igen Ag og så Ba2. Og vi kan da lige finde det der. Yes. Og igen samme procedure med at finde en opløsning, hvor sulfid indgår, og en opløsning, hvor Ag plus og Ba2 plus indgår. Blander disse to opløsninger. Begge stoffer sammen skulle gerne danne bundfald, da de to sammen er tungt opløselige, og der dannes et bundfald. Så herved har jeg påvist det. Hvis jeg så skal påvise det i vores slag, vi havde fra den her afbrænding af vores pyrotekniske blanding, så kan jeg gøre det på den her måde. Når to ioner, de er tilsammen i en ionforbindelse, er tungt opløselige, så kommer der bundfald, og det er en fældningsreaktion. Hvis jeg blander noget demineraliseret vand og vores pyrotekniske blanding, altså vores slag, med Ag, Ba og Mg, altså sølv, magnesium og barium, så dannes der bundfald. Hvis det er, der dannes det her bundfald, så indeholder stoffet henholdsvis sulfid og eller karbonat. Og det er så det, jeg gjorde hernede, hvilket til sidst kunne føre mig frem til min konklusion, fordi at der i alle blandinger, vi i min gruppe afprøvede, blev dannet bundfald. Nogle steder var det lidt sværere bundfald end andre. Men der kunne vi simpelthen konkludere, at vores egen blanding reagerer med de her stoffer, og derfor kan vi ud fra vores undersøgelse konkludere, at der både er svovl og karbonationer i den. Så ja, det var egentlig det.